Goddag og velkommen til endnu en af Rumhattens videoanmeldelser. Jeg hedder Lauge, og det er Mads Heitmann. I dag der skal vi anmelde simpelthen en mur af rom her. Ja. Fem forskellige rom fra det rom-mærke, der hedder Rom Malecón. Malecón! Og vi smider lige kasserne ud her. Eller ikke smider dem ikke ud nødvendigvis, vi stiller dem bare lige ned på jorden, så vi kan være her for udstyr. Fem flasker, det er simpelthen nok til det her lille bord her. Ron Malecón, det er jo for dem, der har været i romverdenen igennem de seneste 20 år, de vil kende det her mærke, for det har stort set været der lige siden. Jeg kan huske, det ikke har været der i hvert fald, men Ron Malecón er jo altså det her Panama-mærke, rommærke, som... Som er opkaldt efter noget kubansk. Ja, som er opkaldt efter noget kubansk, og de skriver jo faktisk også på alle deres etiketter, at det er Metodo Tradicional Cubano. Altså lavet på en spansk eller på den kubanske måde, ikke? Og det vil sige, at det er melassebaseret kolonne destilleret og fadlavet i træ. Det vil det. Yes. Og der er tilsat lidt sukker. Præcis. Den metode, det er den spansk stilede kubanske metode. Og så bliver det så lavet i Panama. Brand ejeren af det her, han er italiener, hedder Marco Savio, hedder han det? Savio, Marco Savio, tror jeg det. Ja. Og han er simpelthen ejer af brandet, og da han besøgte Cuba for mange år siden, som ung mand, der forelskede han sig i en kubansk kvinde, og den kubanske rom, og romancen med den kubanske kvinde, den holdte så ikke så lang tid, end det gjorde romancen med rom til gengæld. For han fik mulighed for at tappe rom fra Panama under sit eget mærke, Malecón, og det gjorde han så. Jeg ved faktisk ikke helt, hvornår det opstod brandet, men det er ret gammelt. Jeg kan i hvert fald ikke huske, at det ikke har været her. Og det er et sjovt brand, fordi det er jo et brand, der altid har haft en age statement på sig. Så alle de her tal, vi ser på de her etiketter, det er rent faktisk minimumsalderen i flaskerne. Eller det siges det i hvert fald. Hvor det bliver produceret, er der en lille smule uklarhed om det er hos folkene, der laver Abuelo rum, eller om det er ved Las Cabras Destilleria, hvor Don Pancho han huserer og får rum fra. Det ved vi ikke helt faktisk, men det er sådan så skide ligegyldigt, hvor det bliver lavet. For nu skal vi smage på det, og vi har allerede skænket op, Lauge. Ja. Det er tv-køkkenet. Ja. Kommer en lasagne ind. Ja, og de findes i en 12 år gammel udgave, en 15 år gammel udgave, en 18 år gammel udgave, en 21 og en 25 år gammel udgave. Yes. Så vi har altså hele spektret med her. Og hvis det er rigtigt, at det er age statements, det her, så er det jo faktisk tusse gammel rom. Ja, det må man sige. Noget af det her. Ja. Faktisk næsten det hele for 15 år er også gammelt. Ja, for det. Det må vi så se, om vi kan smage. Det er jo sådan med den her lidt lette spansk stilede rom, at den tager meget, meget hurtigt karakter af fadet. Så det kan være, at det bare bliver for meget. Kan man overhovedet lave så gammel rom på 25 år? Det er ikke til at vide. Det er ikke til at vide. Men omvendt, så kan man sige, den her rom behøver ikke være ret gammel, før det smager fad, så derfor er det måske svært at smage forskel på noget, der er bare lidt gammelt, og noget, der er meget gammelt. Ja. Men nu må vi se. Nu må vi nemlig se. Det er sådan, at når vi lige smager på dem, så smider vi lige nogle ord på, hvad vi smager selvfølgelig, og kommer også med sukkerindhold og pris på produkterne. Ja. Ja. Og så smider vi også et point efter det. Vi smider lige lidt point. Ja, lad os kaste os over den første Malecón 12-40%. Ja. Har selv lavet en sukkermåling på den i dag, Lauge, og den indikerer, at der er 0 gram sukker per liter tilsat. Sådan? Ja. Så de er ikke tilsat sukker? Der er ikke tilsat sukker her, nej. Og? Kan vi vide, om de så har tilsat appelsinen? Synes du, det dufter appelsin? Det dufter. Nej. Nå. Ikke sådan, som jeg tænker, det er tilsat. Har du lige snudt i mit glas? Jamen, jeg skulle lige se, om det var glas. Om der er lidt appelsin, ja, men... Jeg synes ikke, det smager kunstigt eller dufter kunstigt, synes du? Nej, det gør det heller ikke. Det er også bare gas. Okay. Men der er de der citrusnoter, synes jeg. Okay. Ja. Men det er der også. Rommen her, 0 gram sukker tilsat, koster 350 kroner. Ja. Så det må man sige er rigtig flot pris for en fuldlæret... 15 år gammel rom. Ja. Kun 12. Vi starter på 12'eren. Det var det, har du ret i. 12 år gammel rom. Lad os prøve at smage på den. Men ja, jeg kan godt se nu, hvor du siger det. Appelsin. Ja, okay. Hæderligt. Ja, det synes jeg. Mm. Og jeg er været spansk i et rum, så synes jeg på en eller anden måde, måske lidt for meget at sætte ordet full body på, men jeg synes bare, når vi sammenligner med andet spansk i et rum, så der er noget krop på det her faktisk. Mm. Der er noget krydderi. Mm. Det kan noget. Ja. Det smager ikke bare af etanol og vand. Nej, og egetræs ekstrakt. Ja.
Nej. Der er et eller andet. Ja, den er også sådan relativt frugtig faktisk, ja, kontra andre spanske rom, vi har anmeldt for nylig. Enig. Spansk stilet rom. Ja. Så kandiseret citrusskal og måske en lille smule ananas får jeg også her i. Ja. Jeg synes faktisk, det smager rigtig godt. Ja. Positivt indstillet over for det. Hvad skal det her point, Lauke? Jamen, hvor er vi? Synes du, det var bedre end Carupano, som vi jo på seneste har anmeldt? Det var bedre end det meste af det. Mm. Jeg synes, det ligger måske sammenligneligt med den bedste af Carupanoerne. Ja. Så det er højt i 70'erne, mm-hmm, tror jeg, at jeg vil lægge den. Ja. 79? Ja. Godt. Det er en overmiddelrom i det segment, slutsegmentet overmiddelrom. Ja. Mm. Altiders. Lad os prøve at træde et skridt ind i en lidt ældre udgave her, som så er 15 år. Ron Malecón, Reserva Superior, og hele den her serie her, det er jo så deres Reserva-serie. Så de har også en Rare Proof-serie, som vi skal anmelde på et tidspunkt også. Ja. Mm. Jeg synes her, der får vi samtidig, altså igen, de der sådan lidt citrus og lidt syrlige noter. Ja. Det er jeg helt med på. Jeg synes faktisk, jeg får en lille smule. Kender du det der chokolade, der, når der er sådan orange skal i, eller orange smag? Orange knas. Ja, orange knas, ja, med chokoladen der. Den får en lille smule af her. Ja, helt enig. Hvor den anden, den havde ikke den samme chokolade. Den havde ikke chokoladen overhovedet, nej. Ja, prøv. Lad os prøve. Men den har chokoladen i smagen også. Ja, hold op. Og vi snakkede om før. En lille smule sødere. Ja. Jeg ved, at der er tilsat 8 gram, eller cirka 8 gram, fordi det her er målt. Så 8 gram. Ja, og prisen ligger faktisk på den samme. Så den ligger på 360. Så der er lidt gummi på eftersmagen. Ja. Vi snakkede om før, at vi ikke sådan helt er sikre på, hvor det kommer her fra det her. Og når vi snakker Abuelo kontra Don Pancho-tingen, så plejer jeg jo tit at sige, okay, Abuelo, det er altid sådan den der chokolade-kakao-smag. Mm. Mm. Og jeg tænkte, så er det i hvert fald ikke det på den første. Mm. Og på den næste ting, det kan nærmest kun være det. Ja. Altså, hold da op. Jamen, det kan være, at de får begge steder fra. Det kan jo sagtens være. Som i hvert fald helt garanteret. Eller har skiftet leverandør over tid. Ikke? Ja, man kan jo sige, at de her er jo startet på helt forskellige tidspunkter. Mm. Så der kan jo sagtens være sket et eller andet. Ja, bestemt. Jeg synes, det er en bedre rom end etteren. Ja. Den smager ret godt. Ja, jeg kan godt lide det. Jeg synes, den er perfekt afstemt med sukkeret også. Og Ret høj kvæl. Mm. Ja. Det er fantastisk eksponent for sin stil. Altså, det smager godt. Det er sådan kakao. Ja. Ej, det smager ikke godt. Godt. Mm. Hvad skal det have? Jamen, vi skal op i 80'erne. Mm. Vi skal et lille skridt ind i 80'erne. Sådan 83 eller sådan noget, tror jeg. Alright. Lad os gøre det. 83 point til Ron Malecón. 15. Ja, det er faktisk rigtig godt. Positiv overrasket. Pris, samme pris som 12'eren, så 350 igen. Ja, det Vejle udsalgspris, det kan jo sagtens være, at man kan finde dem til andre priser, det ved jeg ikke. Virkelig godt køb. Ja, kæmpe anbefaling ud fra prisen. Ja. Nå, jamen så træder vi så ind i 18-års udgaven. Præcis. Og 18'eren har jeg målt i dag. Den ligger 100 kroner højere, så 450 kroner, og den har tilsat 4 gram måler jeg, så der er vi inden for usikkerheden af, hvad mit lille apparat kan måle. Så det er ikke sikkert, at der overhovedet er tilsat noget her, men den bongede lidt ud på målingen. Og jeg får lyst til at sige de her citrus igen, men den dufter markant anderledes end de to første. Ja. Men det er stadigvæk, vi er over i den samme sådan kategori af dufte. Den har bare en helt anden duftprofil. De andre, eller de to foregående, havde også helt forskellige duftprofiler. Så der er sådan, det er sådan noget fersken over den eller sådan noget? Ja, det er nok rigtigt. Vi bevæger os lidt fra appelsinen over lidt noget sådan. Ja. Stenfrugt. Ja. Ja. Lad os prøve. Jeg synes, den opleves noget sødere. Faktisk. Synes du det? Jeg synes, den går meget tørt ud. Den går tørt ud, og den virker meget sød i munden. Ja. Ja, det kan den selvfølgelig bare gøre, uden der er tilsat noget sukker. Eller. Jeg synes ikke, den har så kompleks og stor en smag som den foregående. Nej. Til gengæld, så har den meget længere eftersmag. Ja, ja, den stikker og prikker lidt længere tid. Ja. Jeg er stadigvæk mest til 15'eren. Det er også. Der.
Det er også smagsmæssigt. Ja. Men jeg synes, det vidner lidt om kvalitet, når noget det kan sidde, det sidder stadigvæk i munden. Det er klart. Jeg synes, det er sammenligneligt, og så er det jo nok en smagssag. Ja. Men jeg kan også bedre lide smagen af den der. Det er den der chokolade, det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Gyngerne og karusellerne, skal vi så ikke lægge dem på samme point som, som 15'eren? Det synes jeg, vi skal. Og det var 83, ja. Ja. 83 point til 18 år. Klasse. Nu er vi jo trådt ind i de voksnes rækker. Ja, nu må man køre bil og alt muligt. 21 år og drikke alkohol i USA. Ja. 21 år gammel rom her. Så må man det. Og vi får også et lille nyk op på udstyret. Jeg ved ikke, om man kan se det, men, vi har sådan en flaske, der er indgraveret. Malekong. Logoet er simpelthen indgraveret. Ja. Og enten så er det meningen, at det er skrevet oven i hinanden fuldstændig tilfældigt, eller så har han været det fuld den dag. Det er jo ikke til at vide, men det ser faktisk meget fedt ud. Ja, det ser meget cool ud. Og gør sikkert også, at grippet, når man lige skal... Når du lige har fået to glas for meget, så holder man altså fat. På for eksempel Malekong, som er den her havnepromenade i Havana, så kan man godt lige holde sig. Ja. Ja, det er faktisk fedt. Det er faktisk fedt. Nå, men 21'eren her, minimum 21 år gammel. Ja. Ja. Så vidt vi ved, altså, vi har jo ikke selv stået og set dem fylde rom på tønderne. Men det skal det jo være. Men det skal det være i forhold til EU's lovgivning, når man skriver lageret 21 år eller 21 år gammel på etiketten. Og rommen her, den ligger til den nette sum af 600 kroner og har tilsat, eller i hvert fald indikeret tilsætning på 8 gram. Mm. Ja. 8 gram sukker. Og det er jo egentlig fælles for dem alle sammen, at det kan godt være, at de putter sukker i, men det er jo faktisk... Det er balanceskabende mængder. Det er mængder. Ret... Ja, det er ikke meget. Nej. Det er balanceskabende elementer af sukker, eller mængder af sukker, de smider i. Og det er jo sådan, den spanske stil er. Den spanske stil har jo aldrig nogensinde været sådan noget, hvor man banker 60-70 gram sukker i. Altså. Så den spanske stil i rom, det er de her små mængder sukker, der bliver tilsat for ligesom at give lidt fylde til det lette destillat. Ikke? Ja. Mm. Hvad synes du om næsen, Lauke? Den har den der støvede mellemamerikanske duft, som jeg ikke synes, jeg har fanget i nogen af de andre. Oh, nej, den er ikke så frisk som de andre. Nej. Den har ikke syren, og den synes heller ikke, den har frugtigheden. Nej. Det virker som om, det er et helt andet destillat. Jeg tror også, det er noget mere sådan fadmørkt chokolade og rosin og sådan noget. Det her. Om det så er det, der har taget frugtigheden, eller om det simpelthen bare er et helt andet destillat. Ja, det er det jo. Ja, men det er jo bare noterne, der ændrer sig over tid. Når orangenoterne kommer derop og begynder at være chokoladet og rosinet, så... En helt anden oplevelse. Men vi er faktisk lidt tilbage på mokkaen. Ja, eller ikke? Vi er lidt mere over i den stil i hvert fald. Hvad hedder det, chokoladen? Ja. Jeg synes, at der er... Igen, ligesom der var... Det smager godt. Jamen, det smager rigtig godt faktisk. Ja. Der er høj kvalitetsspring herfra, synes jeg. Ja, enig. Det er faktisk skide godt det her. Du har noget smagen herfra, og så har du den der eftersmag, som jeg fangede her. Du kombinerer de to flasker der i en. Ja. Der er mere intensitet og eftersmag, og så har du den der chokolade og sådan oplevet. Præcis. Det var det, der gjorde, at vi ikke rigtig kunne vurdere dem her forskelligt, fordi de havde begge to noget, og nu får vi så en, der har begge, altså alle positive. Har begge ting der. Det smager skide godt. Det smager faktisk rigtig godt. Og til, hvad var det, jeg sagde? 600 kroner for en flaske. Ja. Det er selvfølgelig også mange penge, 600 kroner for en flaske spiritus, men det er det jo så ikke, når man ser på alderen. Nej. Jeg synes faktisk, vi er over 85. Mm-hmm. Ikke op at kysse 90. Nej. Men vi er på 86. Ja. Lad os sige 85 på den. Det smager sgu godt for sin stil. Det gør det virkelig. Det gør det altså. Ja. Dejligt. Og nu kommer vi så op til The Grand Old Man, 25 år gammel. Basse her. Ja, spændende. Okay. Og de her tal, som vi ser her, det er jo ikke nogen tal, der er hævet ud af røven. Ud af røven, så at sige. Altså det er jo meget, meget kendte i, jeg tror, da man lærte dansk, eller i gymnasiet eller i folkeskolen, der snakker om de der magiske tal, når man læste eventyr. Og det her er jo bare de magiske tal inden for ikke bare rom, men spiritus i det hele taget. Ikke? Ja. Men det er jo så ret sjældent, at vi ser, at tallene rent faktisk betyder, at det er minimumsalderen. Ikke? Altså så 25, vi har set rigtig mange flasker, hvor det står på, ikke? Men det er meget, meget sjældent, at det er fuldlæret 25. Ja. Det er det. Det er det virkelig. Altså enten er det rigtigt, eller så er de glemt at læse europæisk lovgivning. Ja. Det er sådan set også ligegyldigt med det tal der. Ja, ja. Altså, det hele humlen er, smager det godt, og det, er det, altså, kan det bære prisen, den har? Fordi den her, den ligger altså på 700 kroner flasken, og
indikerer, at der er 15 gram sukker tilsat. Så vi er lidt højere på søde, men det er, synes jeg ofte, når man ser de lidt ældre aftapninger i den stil der, at så begynder man at tilsætte en lille smule mere sukker, fordi at alderen i fadet har altså den effekt, at det kommer til at være meget tanninholdigt, og der er masser af bitter tannin og sådan noget. Det er bitterhed. Så for at, ligesom at lægge en lille dæmper på det, så bliver man nødt til at tilsætte et ekstra sukker for at lave balance og for at ligesom runde hjørner af. Så vi har jo nogle gange, når vi har været på destilleribesøg, fået lov at komme ind i laboratoriet og smagt sådan noget altså ekstrakt, altså virkelig, virkelig gammelt rum. Og du plejer at sige, at du synes, det smager helt fantastisk, jeg plejer at sige det her. Jo, men det er mere den der romantiske, hvornår får du lov til at smage 30 år gammel tropisk spiritus på destilleriet. Hvor jeg måske så siger, det kan godt være, at det ikke smager fuldstændig fantastisk, men det er oplevelsen, at du står der, og du drikker det. Jeg har mere følelsen af heldig afløbet, og det skal være nu. Det er lidt skævt, men det er også fedt. Nå, lad os prøve, Lauke. Skål. Ja, skål. Ja. Må jeg sige noget hurtigt? Ja. Jeg synes, den flader en lille smule ud i forhold til 21'eren. Enig. Ja. Den har bitter, den har de der bitre. Ja, men den flader ud i forhold til, at den har ikke det punchet. Altså, ej. Hvor 21'eren, den havde det hele. Den havde liv, og den havde kompleksitet og fylde. Ja. Hvor den her, den har fået for meget fad. Altså, det er ligesom om, den er toppet og på vej ned. Altså, fordi jeg kan og for meget sukker også, ja. Jeg kan sagtens forstå, at de putter så meget sukker i, for det skal der til, fordi den er så bitter. Men sukkeren gør også samtidig, at den bliver lidt flad eller spæd. Ikke? Mm-hmm. Det smager dejligt, og så går den sådan ned. Hvor den her med den relativt lille sukkermængde, der er i 21'eren, så får den faktisk lov at blive i munden. Ja, det er ikke engang sikkert, at der skulle have været tilsat sukker til det her. Og det tror jeg, synes jeg fornemmer en meget bitter smag. Ja. Men den er blevet mindre kraftig, om det er sukkertilsætning eller årene, der gør det, det ved jeg ikke. Men det er på ingen måde så godt glas som 21'eren. 21'eren er klart den bedste rom i den serie her, uden tvivl. Mm. Hvad skal vi lægge Malecon 25 på? 84 eller sådan noget. 84. Jeg synes faktisk, vi skal lægge den lavere. Jeg synes faktisk, det er en de her var bedre, faktisk. Ja. Det synes jeg faktisk, de er. Det synes jeg faktisk også. 82. Typ seriøst, det synes jeg, det er. Ja, enig. Ja. Så er vi helt ned på 1, 82. Ja. Lad os bare sige... Lad os lægge på 80. Så er vi helt ned på 80. Vi er helt ned på 80. Ja. Jamen altså, der er sådan set ikke uenig. Jeg synes, den er relativt flad, og den mangler energi. Ja. Den er blevet for gammel. Ja. Ja. Det er jo det, der sker ved ting, når de bliver over 25, ikke? Præcis. Så bliver de for gamle. Så går det nedad. Vi skal lige hurtigt sige, at Malecon 12 er jo faktisk blevet anmeldt allerede på romhatten.dk, men det var faktisk for 10 år siden næsten. Mm. Så vi vælger at lave en ny anmeldelse af samme flaske, fordi vi antager, at produktet ikke er det samme længere. Yeah. Der går 10 år, og sådan noget det forandrer sig altså. Selvom man hvert år måske forsøger at lave samme rom og ramme den samme stil og profil, så kan det jo ikke rigtig lade sig gøre. Og skulle det være den samme, så har vi nok også ændret os. Ja, fuldstændig. Jeg tror, den fik 70 point i sin tid. Og jeg synes, den var tør og spritet, tror jeg skriver. Det synes jeg ikke, den er længere. Nej. Men så kan vi jo alle sammen ændre os. Ja. Tak fordi I ser med. God dag. Ha' det godt.